jeg har så den her iMac, som bliver solgt lige om lidt, og jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt lige at lave en lille sidste video, hvor jeg fortæller lidt omkring den. Jeg har lige fået den sat til strøm her, og så lad os bare tænde den en gang her. Og jeg beklager, hvis der er lidt larm, der er nogen, der er i gang med at bygge et eller andet udenfor. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det er, men det er lidt irriterende, men ja. I hvert fald så har jeg den her 27-tommer iMac fra 2010, som jeg har købt brugt selvfølgelig. Og det var egentlig i mening, at det var det, der skulle blive min stationær i stedet for min fars stationær. Men så var det så, at jeg begyndte at undersøge lidt nærmere, jamen måske kunne jeg bygge min egen gaming stationær i stedet for. Og det endte jeg så med at gøre, og derfor så har jeg sat den her til salg. Det her, det blev ikke den stationære alligevel til mig. Det blev min gaming-stationære, der står her ved siden af. Det kører bare super godt nu. Nu bliver afbrudt af en sms, men her har vi fået den startet op. Det her, det er som sagt en 2010-model. En midt-2010, det vil sige, den er altså 10 år gammel. Men alligevel så har den altså en quad-core i5-processor, som var vist den næsthøjeste konfiguration, du kunne konfigurere den her ned tilbage i 2010. Standard 4 GB RAM, som jeg så har opgraderet. Og også vist det højeste grafikkort, eller det bedste grafikkort, du kunne få, nemlig et AT Radeon HD 5750 med 1 GB video RAM. Yes! Og så 1 TB harddisk. Godt nok på 7200 RPM, hvilket er jo rigtig fint. Men ja, det var helt klart noget, der var lidt... Hvor man godt kunne mærke, at det gjorde i hvert fald, at den ikke føles så hurtig og responsiv, som den kunne. Det jeg har fået opgraderet, det var noget af et værre arbejde, fordi at jeg egentlig er det nemt nok at skille dem her ad, men der var den der connector til displayet, LVDS eller andet, som jeg simpelthen kom til, fordi at jeg var lidt uopmærksom og lidt træt. Jeg kom simpelthen til at smadre den helt på selve bundkortet. Så jeg var nødt til at få den her til reparation. Det skulle simpelthen loddes en helt ny connector på. Det blev heldigvis gjort, og ja, efter det, huha, så har jeg godt nok været forsigtig med den her. Men den kører skide godt, og det er faktisk, altså ja, umiddelbart lyder det meget vildt, at en computer, der er 10 år gammel, kører godt, og jeg vil sige alt med måde. Altså det her, den er ikke 4K redigering video, eller hardcore spil, men til ganske almindelig brug, der føles den faktisk cirka lige så hurtigt som min egen MacBook Pro. Og så har den her virkelig fede skærm, som er 440p, og jeg havde helt glemt, da jeg fik den her, hvor gode de her skærme på de her gamle iMacs er. Jeg havde nemlig selv en 2011 model, det var faktisk kun et års tid, men det havde jeg i hvert fald. Hvad det hedder, og det var så godt nok en 21,5-tommer, altså en lille udgave. Og jeg husker det også som en god skærm, men hold nu op, hvor er den her skærm bare flot. Og det er super fedt med den her resolution. Nu er det her jo ikke som sådan en anmeldelse, og den er jo også bare fuldstændig fresh installed, så der er ikke rigtig så meget på den. Den er gjort klar til dagen, der kommer og henter den her. Men ja, super fed maskine. Hvis nogen af jer godt kunne være interesseret i at have en Mac sådan til netop bare til surfing og sådan nogle ting, jamen så vil jeg da helt klart sige, at så kunne I da måske godt overveje sådan en her. Det smarte ved sådan en her, det er jo det, som iMacs kan, og som jeg egentlig rigtig godt kan lide ved de her iMacs, det er jo netop den her idé med, at du har en computerskærm bygget ind i en computer, eller en computer bygget ind i en skærm. Så den fylder ikke så meget, den ser pisse fed ud. Selve fronten her er fuldstændig uændret, måske lige indtil i dag, hvor der bliver lanceret en ny iMac. Men, og så her på siden, der er den selvfølgelig lidt tykkere, har CD-drev og sådan noget, så der kan man godt se, at den er lidt ældre end den type iMac, du kan købe i dag, som ikke har det. Men ellers, her på fronten ligner den fuldstændig en hvilken som helst anden ny iMac, du vil kunne købe i dag. Det synes jeg er lidt vildt. Det er på tide, jeg får den solgt. Det er jeg har det lidt blandet med det, fordi at det er godt at få den solgt. Jeg har ikke brugt den her, siden jeg fik min gamingstation. Den har bare stået og samlet støv her på det her lille tv-bord-setup, jeg har. Men for søren,
Jeg glemmer ikke hver gang, at jeg tænder for den. Hold kæft, hvor er skærmen god, og hvor er der nogle gode højtaler. Og ja, og den her, den kan du faktisk også opgradere lidt. Altså, du kan opgradere SSD'en i den, og du kan endda også opgradere grafikkortet, hvis du vil. Det ville jeg nok have gjort, hvis jeg havde haft den lidt længere tid. Fordi lige nu kan vi se, at den kører High Sierra systemet, som jo ikke er langt fra det helt nyeste. Men hvis den får et andet grafikkort, jamen så kan den faktisk via en patcher fra Dustuse One, kan den faktisk køre det absolut nyeste. Det synes jeg er super fedt. Og egentlig var det også planen, at jeg skulle køre nogle af mine gamle spil på den her med grafikkortet gennem Windows 10. Det kunne den godt, men det var ikke det bedste. Og det var også det, der fik mig til at tænke, jamen okay. Jeg kan meget bedre lide designet og hele Mac-systemet, og jeg får min iMessage-beskeder på den her og sådan nogle ting. Men det gør jeg jo i forvejen på min MacBook, og jeg vil også gerne i hvert fald have en computer, hvor jeg rent faktisk kunne spille nogle af mine gamle spil. Og så var det, at jeg fik tankerne på en gaming-stationær. Så lige om lidt, der kommer den rigtig sød, gammel, ældre herre og køber den her. Og jeg er ret sikker på, at han bliver ret glad for det, for det er en super fed maskine. Men det var lidt omkring den her iMac. Det var spændende lige at fortælle lidt omkring det. Nu er det bare vent, og ja. Så får jeg en computer mindre, og det er måske også meget godt, fordi jeg har måske lidt, lige lidt rigelig computer nu. Og ja.